Christian Nørgaard, den med at blive en tredjeplads til Arbejdernes Landsbank Cup. I forhold til, hvad du havde håbet på inden stævnet, var det så sjovt nok bare at være med, møde fansene, eller er du mere ærgerlig over, at I ikke gik hele vejen? Ej, det var lort. Altså, vi ville gerne have givet meget mere til fansene, end vi gjorde. Ikke nok med, at vi kunne blive nummer 3, så var det heller ikke særlig underholdende fodboldspil, vi leverede i dag. Det var få mål og ikke så godt spil, så helt konkret opsummeret, så var det noget lort. Så selvom det her egentlig er et stævne, der sådan er lidt hyggeagtigt for at skyde året i gang på en god måde, så er det noget, der sætter sig hos jer, hvis I ikke går hele vejen? Altså, jeg synes, at det sætter os i os hele forberedelserne, men vi spiller ikke for hyggens skyld kun. Altså, det snakker om den der vinderkultur, vi gerne vil bygge op, og det kan vi lige godt starte her. Så det var selvfølgelig ærgerligt, men fint, vi fik sluttet godt af og fik givet fansene i hvert fald en tredje plads. Du nævnte det her med, at I ikke kom op på det niveau spilmæssigt, som du og de andre havde håbet på. Hvad er det for nogle ting, som gør, at I ikke når helt det op? Hvad havde I snakket om, som ikke lykkedes på samme måde? Ja, det var svært at snakke om så meget, når vi ikke havde spillet ind på banen. Og en bold, der hopper meget, så det er meget sådan, man tager det, som det kommer. Og det synes jeg ikke, vi var helt gode nok til at spille klogt. Det synes jeg, vi manglede i mange perioder, når vi havde bolden. Vi afsluttede på for mange unødvendige bolde og kunne ikke finde ud af at holde fast i den. Så jeg ved ikke, om vi snakket om nogle ting, men det var svært at udføre med det samme, da vi ikke var rigtig vant til omgivelserne. Det var et ungt hold. Det var lige før, du var en af de ældste på det her hold. Dem, der var endnu yngre, hvordan klarede de det, synes du, i forhold til jer, som havde lidt mere erfaring, både fra Superligaen og fra presset i sådan en kulisse her? Jeg synes faktisk, de gjorde det rigtig fint, det må jeg indrømme. Der var flere af de unge, der spillede bedre end os lidt ældre spillere, synes jeg, så det var fint. Jeg var meget tilfreds med de unge. Fedt at se, at de stod imod det kæmpe pres, der er derinde. Selvfølgelig en stor oplevelse for dem også, men det synes jeg, de klarede rigtig godt. Tak.